Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne vise mit fyrværkeri frem fra 2016 til 2017. Jeg ved ikke, hvad jeg skal starte med. Så jeg har nogle bomberør her. Det er Grand Cru bomberør. 4 købt i Harald Nyborg. Og det skal siges, at noget af det her det er købt i Harald Nyborg, hvor jeg købte med sortimentet, som hedder Grand Cru XO. Og så har jeg en masse små raketter her. Og så er der også nogle lidt større raketter her. Men ja, det er også købt i det her sortiment. Jeg siger sgu lige, at der var det der sortiment. Og det tror jeg. Nej, så var der også det her. Dem her. Motherfuckers her. Det er en fontæne vist. Den her lille motherfucker eller også. Og jeg skal også lige sige, det der sortiment der er over 1 kilo krudt i det hele til sammen. Og så er der den her, som nok skulle være et nyskudsbatteri. Og jeg gider faktisk ikke at sige, hvor meget krudt der er i. Og så er der den her, det er 7-skudsbatteri. Så ja, det er sgu også sådan set fint nok. Det var sådan set det, der var i det sortiment. Så tænkte jeg bare lige, at vi går lidt videre til noget, jeg købte ved siden af. Her. Den her, den har jeg vundet i... Den har jeg fået af min mor. Swag. Og ja, det er bordbomber, ikke altså. Jeg tænker også, at man bare kan tage bordbomber og sådan noget med. Jeg tror også, det er lidt af krudt, ikke? Og så konfettikanonen, som også er fra 10'eren til bordbomber. Og så også fra 10'eren. Motherfucker konfettikanon. Og så har jeg sådan her, jeg har bare sat dem sammen med nogle magasiner til den her konfettipistol. Og så har jeg en quaking ball der. Ja, så bare sådan en quaking ball fra til Hansen. Og præcis det her, det er min lillesøsters, og det er de her knaldperler også. Og så har jeg heksehyl. Jeg tager heksehyl, 200 styk. 30 kroner, det er fandme billigt. Og den her lille heksehyl. Men mere, de skulle i hvert fald være meget gode. Og så har jeg... jeg glemte fandme noget. Jeg glemte fandme noget i det der Grand Cru mix der. Der er også det her. Det er også et 16-skuds batteri. Og så er der også det her, som også skulle være meget flot til 16-skuds batteri. Sådan der. Nu har vi stedet for det sortiment. Og så har jeg også købt nogle kæmpe heksehyl her. Det skulle ikke være meget krudt, der er det, men det gider jeg fandme heller ikke sige. Tror ikke var? Nej. Nice. Og så har jeg ækvator. Små miniraketter. Jeg ved sgu ikke, om de er særlig gode, men det ved jeg ikke. Altså, når jeg kiggede på dem på nettet, så de rimelig store, men det er bare nogle små miniraketter, men ja, de så gode ud på nettet, så hvorfor ikke bare købe dem? Og så har vi den her. Det købte jeg så sammen. Dybet måneskin. Det købte jeg så for dybet her. Batteri. 49 skuds batteri. Det skulle være rigtig flot. Ikke altså, det var sådan noget med, det var noget vinkel. Ja, sådan et viftebatteri, ikke? Ja, det er meget flot, ikke? Og så har jeg også købt dem, og det fik jeg begge to til 100 kroner sammen, så det var et mega fedt tilbud. Og så har jeg simpelthen også købt det her måneskin, som er også et 49 skuds batteri, som også skulle være rigtig flot. Og har jeg mere om det, tror jeg fandme ikke. Nej. Det var den her video, hvor jeg vil vise mit fyrværkeri i dag. Vi ses i næste video.